50 tours. Allez voilà, c'est parti avec les minimes garçons. Voilà Dossard, 57 avec Kevin Duguay pour l'équipe régionale qui a donc pris l'avantage. Ah, hvem skal trække, hva'? Ja, hvem skal trække? Jamen, de ville jo ikke op. Skal vi have de andre op? Dossard, 43 qui revient avec Stéphane Schmidt. Stefan Schmidt. Godt, Stefan. Ej, de vil bare. Godt, Nicolaj. Godt. Det havde jeg ikke regnet med, hva'? Voilà Dossard, 42. Avec Nicolas. Det kan vi tage. Jeg er heldig, han har kunnet komme op igen. Ja, men det kan han. Ej, hvor de slås. De gjorde sådan ikke, men også. Nej. Jeg ved, hvad det er, de har samme trøje på, så de fortæller os lidt, ikke? Hvad skal han have at vide, Victor? Voilà, pour l'instant, donc, toujours peloton groupé. Victor, han ved godt, hvad han skal. Godt, drenge! Op foran! Voilà, je vous rappelle, donc, pour 50 tours, ici avec Stefano Marici, qui est revenu donc postuler aux premières places. Voilà, Dossard 51 avec Garcia pour le club de Sant'Antonio. Nej, nu kommer Stefan op igen. Der er bare ikke nogen, der vil trække. De kommer lige på. Viggo, op front! Han ligger nede i. Jeg skal se ud og op. Ja. Nu skal han op og trække. Han kan ikke komme ud. Per, råb lige til Viggo, at han skal op i front. Ud og op. Han skal tage fronten. Tag fronten. Kom så! Victor, forrest! Front! Han kommer nu. Voilà, Dossard 74, Jonathan David pour le club de Saint-Maximin qui a pris l'avantage. Er der nogen, der har styr på? Dossard 32, pour le club de Guingamp. Det er nede midt i. Un club de Guingamp. Où se trouve le club de Guingamp? Nu kører de for stærkt. Jeg vil også godt hænge mig op og hjælpe. Det var rigtig godt tid. Ja. On les a perdus de Skal vue. Victor bare foran Stefan? Skal Victor ikke foran Stefan? Jo, men... Og det gør han nu. Kig Godt, Viggo! De kan ikke se, de er sammen. Ça roule gentiment avec une chute. Ud, væk. Et est-ce qu'on va pouvoir repartir? Ud, væk. Så er Victor foran. Det er godt! Det er godt, Viggo! Allez, public! On les applaudit pour prétendre à leur chance. Est-ce que derrière le 294, Saint-Herblain va pouvoir revenir et que du 233? Det er flot! Godt, drenge! Nej, Stefan! Prøv at komme op, og der er sådan en rød mand foran ham hele tiden. Rød mand foran. Det er jo ikke Stefan, der skal. Helt op! Godt, Nicolaj! Nicolaj kommer nu. Han kan lige smyge sig forbi på dig. Nej, nu ser det ikke nok. Er det ikke Viggo, der skal trække? Alors, il nous reste 37 tours. 37 tours avec tout le Dossard, 42 tours. Stéphane Schmidt, bien placé.
Det var lige ved, han ikke trykkede ind i Nikolaj. Han er ikke så stor. Det har jeg jo ikke altid. Det kan jeg nu. Så lægger de tre sammen. Perfekt. Et flot træner! Men husk nu at bytte for helvede. Det kommer med på video. Det Det er bare det Stefan, der... Ja. Ja. Det er jo kun det ene. Ellers er det godt nok. Det tror jeg heller ikke. Viggo trækker! Hvor fanden er Nikolaj? Jeg ser på tilbage. Jamen, han bliver bare mulet ned, Nikolaj. Han skal ikke ligge og trække. Victor! Fight! Nej, jeg har jo lige sagt. Adversaire 43 pour l'instant. Bien blessé. Stéphane Schmidt. Det var ikke Stefan, der skal køre forrest. Nej, de kan bare ikke se, at de sidder sammen. De andre vil jo ikke trække. Victor, op front! Det er ikke et spørgsmål, om han kan holde. Ouais, il reste 32 tours. Og der kommer Nikolaj. Der kommer Nikolaj. Godt, Nikolaj. Det er godt, Nikolaj. Viggo, husk at trække! Han har altså kæmpet hårdt for det, Nikolaj. Nu er han kommet op og trække. Så. Hvad skete der? Det er bare lige til at komme ind og... Sådan. Sådan der, ja, perfekt. Det er sådan der. Avec Victor Torip. Nu sætter han farten op, Victor. Det vil sige, at vi har en 33 omgang endnu. Bare det er Stefan, der... Og det gør han så ikke. Og nu vil jeg så prøve at stikke. Ja, det er for tidligt! Victor, han ja, lad os bare... Voilà le sable 42 avec Stéphane Schmidt. Voilà deux garçons qui ont envie pour l'instant de sortir de ce groupe. Voilà, mais ça va revenir. Vous avez là également 214. Niveau Demisch. Han er blå, han er blå bag. Ja. Så det. Nej, men de kører det altså rigtigt. Han er også okay, ham den langhårede. Er det ham der? Ja. Det er ikke meget det var godt lejet, det der, det var. Voilà, 28 tours pour l'instant donc de l'arrivée. Der er lige et nummer der. Hvor siger du? Godt, Viggo. En gang til! Og det er flot. Ja. Kom, Nikolaj. Stefan skal have en pause. Jo, det vil gerne være Victor. Ja. Jeg tror altså, de er lidt slidt. Der ligger nogen dernede og deroppe og lidt.